Velkommen til byrådsmødet. Vi starter med sag 113, det er budgetopfølgning 2018. Økonomiafdelingen har sammen med forvaltningerne udarbejdet årets fjerde og sidste budgetopfølgning per 30. september 2018. Budgetopfølgningen viser på et overordnet niveau, at den skattefinansierede drift balancerer. Det er i sig selv positivt. Der er mindre indtægter på finansbudgettet på godt 1 million kroner, og mindre udgifter på det skattefinansierede driftsudgifter på godt 4 millioner kroner. Og det er altså ud, samlet set, at budget vil opregne 2,5 milliarder. Får vi spadestik dybere og ser på opdelingen mellem skattefinansieret service og øvrige områder, så tegner det sig en større udfordring. Forbruget på skattefinansieret service tegner til at lande på 15,5 millioner kroner, ud over det budgetlagte niveau, mens det budgetgaranterede område og overførslerne tegner sig for et mindre forbrug på knap 20 millioner kroner. Merforbruget på service er forøget med ca. 3 millioner siden sidste budgetopfølgning, og balancerer lige nu på en knivskæg i forhold til at udløse en regnskabssanktion. Hovedforklaringen på overskridelsen af servicerammen findes på det specialiserede socialområde. Her oplever både børneområdet og voksen- og handicapområdet et betydeligt udgiftspres fra tilgangen af socialsager og sager for borgere med funktionsnedsættelser. Det er en tilgang, som på mange måder udfordrer de handleplaner, som forvaltningen arbejder med. Situationen er til gengæld den modsatte i forhold til det budgetgaranterede område og overførslerne. Der forventes et relativt stort mindreforbrug på beskæftigelsesområdet, hvor den gode situation på arbejdsmarkedet betyder, at rekordfå borgere er på overførselsindkomst. Det giver en bred nedgang i udgifterne, både til en sygedagpenge, forsikrede ledige, løntilskudsjob, ressourceforløb og seniorjobs. Herudover falder udgifterne til integrationsydelse, fordi flere flygtninge bliver selvforsørget. Vender vi blikket mod anlægsområdet, så er forventningen, at der vil blive realiseret et merforbrug på knap 45 millioner kroner i forhold til det oprindelige budget. Dette er hovedsageligt en følge af, at noget af efterslæbet på anlægsområdet indhentes. Merforbruget på anlæg, det er ikke i sig selv et problem, fordi vi har likviditet til at dække anlægsopgaver. Men det er vigtigt at understrege, at råderummet til at igangsætte ekstra kassefinansierede anlægsopgaver på nuværende tidspunkt er begrænset. Når vi kigger lidt længere frem, så kan overskridelse af anlægsrammen alligevel gå hen og blive et fokusområde. Og det er det, fordi at Middelfart Kommune er en del af en landstendens, hvor kommunerne samlet set bruger mere på anlæg, end der er lagt op til i den økonomiaftale, der er lavet mellem KL og regeringen. Konsekvensen den kan godt blive på et tidspunkt, at der kommer regnskabssanktion også på anlæg. Vi skal naturligvis tage bestik af mere forbrug på driften og risiko for sanktion. Økonomiudvalgets konklusion på den samlede budgetopfølging er, at økonomien og budgetopfølgningsprincipperne på den samlede budgetopfølging er udfordret. Det er vigtigt, at der bliver fulgt op på de handleplaner, der er lagt, så der kan opnås en bedre balance på servicerammen i 2019. Der skal være fokus på økonomistyring i hele organisationen, så vi dels udnytter den ramme, der er til borgerne af service, men samtidig styrer fri af statslige sanktioner. Jeg anbefaler med økonomivalget, at budgetopfølgningssagen og de indstillede bevillinger godkendes som forelagt. Det har vi dermed gjort. Sag 114. Likviditet per ultimo 3. kvartal 2018. Det her punkt handler om den kvartalsvise orientering om kommunens likviditet efter kassekreditreglen. Ved udgang af 3. kvartal 2018 havde Middelfart Kommune en gennemsnitslikviditet på godt 185 millioner kroner. Det svarer til et gennemsnit på 4.820 kroner per indbygger. Gennemsnitslikviditeten ligger over den nederste fjerdedel af kommunerne, men dog stadig en del under landsgennemsnittet, som er 8.363 kroner per indbygger. Selvom likviditeten er steget svagt siden årsskiftet, må det forventes, at likviditeten vil falde mærkbart frem mod udgangen af næste år. Hovedforklaringen er,
at der med disponering af regnskabsoverskuddet fra 2017 er blevet igangsat kassefinansierede ekstra initiativer for godt 40 millioner kroner. Derudover vil det påvirke likviditeten i nedadgående retning, at midtvejsreguleringen afregnes i 4. kvartal. Det betyder, at råderummet til at iværksætte ekstra anlægsarbejde på nuværende tidspunkt er forholdsvis begrænset. Det er vigtigt, at vi løbende har fokus på likviditetsudviklingen og har fokus på, at likviditeten sætter nogle begrænsninger for, hvad der kan igangsættes af ekstra aktiviteter. Med økonomiudvalget vil jeg indstille, at forvaltningens orientering og likviditeten tages til indretning. Det har vi gjort. Så har vi sag 115, overordnet informationssikkerhedspolitik i Middelfart Kommune. Informationssikkerhed har stor opmærksomhed i disse år. Det er væsentligt både for kommunen som myndighed, at borgerne er trygge ved og har tillid til, hvordan vi behandler de personoplysninger, som bruges i vores myndighedsudøvelse. Derfor er jeg også glad for, at vi er kommet så langt med implementeringen af informationssikkerheden i Middelfart Kommune, at vi nu kan godkende de to dele. Dels del 1, der handler om informationssikkerhedspolitik for Middelfart Kommune, og dels del 2, der handler om organisering og styring af informationssikkerhed. De to dele skal vi ifølge databeskyttelsesloven godkende én gang årligt i byrådet. Sammen med vores IT-sikkerhedsregler udgør de samlet set informationssikkerhedsbeskrivelsen. Med vores politik ønsker vi at opnå en række mål. Dels at opnå en høj tilgængelighed med høje oppetider og minimeret risiko for nedbrud. Dels at opnå en pålidelig og korrekt funktion af informationssystemerne med minimeret risiko for ukorrekt datagrundlag, f.eks. som følge af menneskelige og systemmæssige fejl eller udefrakommende hændelser. Og dels at etablere mulighed for fortrolig behandling, transmission og opbevaring af data, hvor kun autoriserede og autentificerede brugere har adgang. Udover det så erstatter det, der hedder organisering og styring af informationssikkerhed, det, der tidligere hed opgaver og kompetencefordeling. Hvad der kommer til at ske i forhold til konkrete projekter for et højt niveau i informationssikkerhedspolitikken, det er nu op til den øverste sikkerhedsansvarlige og den nylig ansatte nedsatte IT-sikkerhedsgruppe at sørge for. Det tiltræder byrådet, så har vi punkt 116, teknologi- og digitaliseringsindsats. Teknologi- og digitaliseringsindsatsen for Middelfart Kommune er nu færdig og er klar til at blive godkendt. Den erstatter den tidligere digitaliseringsindsats fra 2014. Den, vi vedtager her i 2018, adskiller sig fra den tidligere indsats ved, at nu også indeholder et meget større fokus på teknologi og digital velfærd, end den forrige gjorde. I vores nye indsats vil vi i forhold til tidligere være mere opmærksomme, nysgerrige og offensive i forhold til teknologiske løsninger, der fungerer i forbindelse med vores kommunale myndighedsudøvelse. Den offensive holdning så gerne være med til, at vi kommer tidligere i gang med teknologiske løsninger, som er til gavn for kommunens borgere, for den teknologiske løsningsrelevante sammenhæng. Digitaliseringsindsatsen tager sit udgangspunkt i de fokusområder, temaer og pejlemærker fra den tidligere indsats, som stadig er aktuelle og relevante. Det gælder særligt inden for følgende temaer. Selvbetjeningsløsninger. Optimering af potentiale eksisterende IT. Effektiv arbejdsgange. Og teknologi og digital velfærd. Samtidig er jeg glad for at kunne læse i afsnittet ledelsesoverblik, at der er skabt en relation mellem teknologi- og digitaliseringsindsatsen, og så byrådets vision, brugeren begynder her, og aftalen om politisk lederskab. For hvis vi skal lykkes med nye teknologispring og mere digitalisering, så er jeg ikke et øjeblik i tvivl om, at ledelsesniveauet er nødt til at gå forrest med et godt eksempel. Og med de ord vil jeg på vegne af økonomiudvalget foreslå, at vi godkender teknologi- og digitaliseringsindsatsen. Rigtig til Tina. Så der finder vi også dette område meget interessant for fremtidens velfærd. Vi ser også gerne en stærkere integration mellem IT, teknologi og udvikling af vores kerneopgaver. I
Klar, det kan lyde meget fluffy, men det kan også meget hurtigt blive konkret og få stor betydning for den velfærd og de serviceydelser, som kommunen tilbyder i de kommende år. Og hvad betyder teknologi og digitaliseringsindsats egentlig? Jamen, det kunne fx være kunstig intelligens, digitale eller fysiske robotter eller big data, som bliver udnyttet. For de skal være med til at løse de til stadighed mere komplekse opgaver. Man skal også være med til at levere den målrettede service, så man kan tilpasse personlige referencer. Det kunne også være sådan noget som Internet of Things. Vi ser flere og flere ydelser og services blive forbundet til internettet. Og det giver nye muligheder for at levere en mere præcis service over for den enkelte borger. Og muligheden for selvbetjening, der kan give mere frihed og medbestemmelse for den enkelte. Så er der hele det område, som jeg har snakket om før, der hedder deleøkonomi, men også blockchain. Det giver bedre ressourceudnyttelse, fordi ideen er, at man bytter ydelser eller køber sig adgang til tjenester i en tidsbegrænset periode, i stedet for at købe dem. Og så er der hele issuet omkring datasikkerhed og privatliv. For vi har jo lige vedtaget en informationssikkerhedspolitik og nedsat en IT-sikkerhedsgruppe, så der kommer fokus på dette meget vigtige område. For at tage på teknologiområdet, der er der en masse nye spørgsmål omkring etik og moral, og også en risiko for misbrug af tilgængelige data, som man skal være meget opmærksom på og være klar til at håndtere. Til gengæld så giver teknologien også en større mulighed for bedre velfærd og service, både for borgere og for medarbejdere. Her er det vigtigt at pointere, som der også står i teksten her, at udviklingen af teknologi og digitalisering skal ske i et samarbejde mellem mennesker og for mennesker, og at digitaliseringen handler om mennesker og nye måder at gøre tingene på, ikke om en indførelse af ny smart teknologi, fordi det lyder godt. Venstre støtter derfor forslaget og ser meget spændt på fremtiden inden for teknologi og digitalisering. Mikkel Dragmundsen. Jamen i SF, der støtter vi jo selvfølgelig, at teknologien kommer til at fylde mere og mere, uden at vi underkender, der selvfølgelig også grupper i samfundet, der jo ikke er helt med på den teknologiske bølge. Det må vi selvfølgelig ikke glemme at få up to date. Men når vi kigger på, hvor det kan give mening, så tænker jeg på sådan noget som middelfart borgertip, hvor man kan tage et billede, sende ind og hurtigt få lappet et hul. Det viser jo, hvad teknologien kan løse nu til dags. Når vi tænker på i folkeskolen og fabrikationslaboratorium, det der hedder FabLab i daglig tale, kan lære de unge for et helt mindset om at skabe og være medskabere af nogle helt nye vidunderlige muligheder, så viser det sig, at teknologien kan meget mere, end hvad vi lige går og tror. I SF vil vi også meget gerne støtte op omkring, at vi bliver endnu bedre til både at benytte den teknologi, der giver god mening, men jo også eksperimentere lidt mere omkring, hvor vi kan indføre på de områder, hvor det ligger lige for. Altså, der kunne være andre områder end bare lige borgertip og FabLab, hvor vi kunne være ekstra gode, og hvor det kunne give endnu mere værdi for borgerne og vores virksomheder for den sags skyld. Men vi følger det tæt og glæder os også til 2019-udgaven og 2020-udgaven, hvor vi kan tænke endnu videre omkring, end vi har gjort her. Og det vil de bemærkninger, der godkender byrådet teknologi- og digitaliseringsindsatsen, så er der sag 117, landdistriktpulje 2019. Byrådet har i efterhånden 9 år støttet projekter i landdistrikterne gennem en medfinansieringspulje for LAG-projekter og andre landdistriktsprojekter. Der er typisk blevet støttet med i omegnen af 3,25 millioner kroner om året. Også til næste år er der afsat samme beløb til uddelingen. Derudover kommer ikke uddelte midler fra denne års pulje og tilbagefaldsmidler fra 2016-pulje, så det alt kan uddeles godt og vel 1 million kroner. Økonomiudvalget indstiller, at tilskuddet uddeles til projekter uden for Middelfart By og Strig til de formål, der skaber mere liv og nye faciliteter i landområdet. Uddelingen skal ske i henhold til de beskrevne kriterier og den beskrevne procedure. Sidste år reserverede byrådet et beløb på 50.000 kroner til at støtte mellemfinansiering af de projekter, som får et midlertidigt likviditetsproblem. De penge er ikke blevet brugt i 2018, og byrådet indstiller, at de overføres til samme formål i 2019. Jeg synes, vi fortsat skal holde døren på klem for at give gode initiativer støtte, også hvis de har et mellemliggende periode, hvor de har brug for økonomi.
Med økonomiudvalget vil jeg anbefale indstillingen og godkende puljens kriterier og procedurer. Kai Johansen. Ja. I Socialdemokratiet, der synes vi, at den her pulje, den er meget væsentlig, fordi den understøtter noget af det, som vi rigtig gerne vil arbejde for, nemlig stærke fællesskaber og udvikling i hele kommunen. Umiddelbart så kan det jo se ud som om, det er relativt få penge i forhold til mange af de store budgetter og store budgettal, som man hører. Men hvis man sådan kigger på, hvad de er blevet brugt til, ikke mindst i samarbejde med lokaludvalg og foreninger osv. rundt omkring, så tror jeg faktisk, det er med til at sætte meget mere i gang end lige den her, de her 750.000 eller nu omkring en million. Men jeg tror, at det er meget vigtigt, at vi bevarer den, og at de kriterier, vi har, også fortsætter, som de gør. Fordi de er faktisk med til at sætte rigtig meget udvikling i gang, og rigtig meget med til at understøtte, at man kan lave ting, som, hvad skal man sige, set i det store spil, måske kan virke som mindre ting, men som rundt omkring kan være meget væsentlige. Så vi vil meget gerne bakke op omkring det her. Det gør hele byrådet. Og fra landdistriktspulje til punkt 118, der handler om småprojektspulje 2019. Byrådet har i budgettet for 2019 bevilget 250.000 kr. Til mindre projekter i lokalsamfundene. I en samlet pulje for 17 og 18 vil det for første gang og med stor succes uddelt tilskud til 41 forskellige småprojekter. Pengene blev udmøntet i en ubyråkratisk ansøgningspulje, som henvender sig til lokaludvalg, borgerforeninger og andre foreninger rundt i hele kommunen. Økonomiudvalget indstiller, at vi igen i 19 støtter mindre almennyttige tiltag og projekter, der kommer mange borgere til gode, og anbefaler, at kriterier og procedurer godkendes, som det er beskrevet i sagsfremstillingen. Kaj Piber. Ja. Det er meget under det foregående punkt, men jeg regner med lige at slå dem sammen, fordi omkring LAG er det også meget vigtigt. Nu ved jeg, at der sætter nogen fra erhvervslivet til rådighed her. Der er altså også mulighed for at få nogle rigtig gode idéer og noget medfinansiering omkring disse midler. Og der kan man kigge til nogle af nabokommunerne, hvordan der kunne læse, at nogle af disse ting nogenlunde har kunne lade sig gøre inden for rimelighedens grænser. Men den man skal læse kriterien igennem, og det er nemlig rigtig forskellen fra det. I sidste punkt, og så det her punkt, det er, at det her det er meget nemmere. Og det er heldigvis noget milfart har indført, således at det administrativt, i hvert fald det vi har været tilbage, skulle være i stand til at overkomme. Det er nemlig således, at der er 68, der er søgt ind, og 41 har rent faktisk fået glæde af det i en bred vifte, og også beløbsmæssigt. Vi er helt nede på en 3-4.000 kroner nogle steder, og væsentligt mere andre. Så det er noget, der gjorde gavn over det hele. Og ikke mindst på baggrund af samarbejde med de fire repræsentanter på lokaludvalgene, som har været med til at ligesom lave en brainstorm omkring, hvordan har det her projekt kørt. Og det lærer til, at det har kørt fornuftigt. Der har været nogle små tilændringer, og den ændring, der giver mest positiv stemning, er jo, at fordi at tidligere der arbejdede vi meget med, at det galt om, at det var når et lokalområde havde fået, så kunne man ikke få så ofte i det lokalområde, vi vil sprede det meget ud. Den har man ændret således, at hvis der er to foreninger, der får en god idé, så fordi de bor dør om dør, det skal ikke komme dem til last fremadrettet. Det er i hvert fald en stor ændring, så fra venstre side er helt klart positivt, og lad os få nogle gode indspark til den kommende sæson. Tak. Ja, det vil jeg meget gerne bakke op om. Jeg kan sige, at man behøver ikke engang til nabokommunen, fordi at, jeg tror, at gældsslagteren har modtaget fra lagpuljen. Og jeg ved, at da jeg var til Gældstedmarken, der var der også stole, der havde fået fra småprojektpuljen. Så der er jo flere ting, man kan se på, som man ikke behøver at tage sig så langt væk. Vi har godkendt sagen. Så har vi punkt 119, godkendelse af plan for risikobaseret dimensionering i Trekant Brand. Trekant Brand har sendt deres dimensioneringsplan i høring, eller sagt på en anden måde, deres serviceniveau for beredskabet i Trekantrådet i høring og til godkendelse. Trekant Brand er ejet af de seks kommuner i Trekantområdet. Vores fælles målsætning er, at Trekant Brand skal arbejde efter en række punkter. Det drejer sig om at skabe tryghed for borgere og virksomheder, at være en attraktiv arbejdsplads, have et stærkt samarbejde på tværs af kommunegrænser, og ikke mindst være effektivt drevet. Den fremsatte plan for det fremtidige serviceniveau er Trekant Brands første fælles serviceniveau
for hele dækningsområdet. Konkret, fra Middelfart Kommune har det betydet, at vi opretholder det samme service nu som tidligere, hvor vi både har en station i Ejby og i Middelfart, og vi kan forvente, at Trekant Brand med den her plan har den fornødne kapacitet til både at klare dagligdagens hændelser og de mere sjældne forekommende ulykker og katastrofer. Sammen med økonomiudvalget kan jeg anbefale, at vi godkender den risikobaserede dimensioneringsplan for Trekant Brand. I gælder til med. Ja, jeg har også fornøjelsen af at sidde i beredskabskommissionen og ved, at det har været en meget lang proces at nå hertil. Men nu er så også glad for, at der er blevet til enighed, og man er enes om en fælles dimensionering på det her område. Også at man er nået den enighed om, at både Ejby og Middelfart Station bevarer deres materiel, som det ser ud nu, men harmoniseres, så der kører 42 brandmænd per udrykning. Det er på niveau med resten af området, vi kører med, og det er vi helt trygge ved. Det er nemlig utrolig vigtigt, at Trekant Brand er synkroniseret og harmoniseret på det, man kan kalde fredelig sameksistens, da det er dem, der står først, når nøden er størst. Og vi skylder de modige og meget ihærdige mænd og kvinder, der møder op, hver gang, at vi har allermest brug for dem. Gode arbejdsbetingelser og også stor respekt. Derfor er vi også rigtig glade for, at vi kan godkende den her plan. Den plan godkender byrådet. Punkt 120. Godkendelse af opførelse af 36 almene familieboliger i Ranunkelhaven i Middelfart. Middelfart Kommune har en klar ambition om at være en attraktiv bosætningskommune. Derfor er det vigtigt for Middelfart Byråd, at der er mulighed for at få skabt et varieret boligudbud af både private boliger og lejeboliger. Især i disse år oplever vi en stor interesse for at bosætte sig i kommunen, og det kan direkte aflæses i indbyggertallet. Prognosen for Middelfart Kommunes befolkningsvækst fortæller, at vi frem mod 2030 har en fremgang på 5,2%. Det kræver, at vi har de rette boliger at tilbyde for at fastholde tilvæksten. Og det betyder også, at der i øjeblikket bliver oplevet en meget stor efterspørgsel på lejeboliger rundt i Middelfart Kommune. Derfor har vi i byrådet afsat ekstra 12 millioner kroner i år til at udbygge den almene sektor. For vi har en klar ambition om, at de almene boliger er en vigtig del af udviklingen af boligområderne, så vi kan tiltrække endnu flere nye borgere og dermed styrke bysamfundene for dem, der allerede bor her. Og i forlængelse af den debat, vi havde på mødet forud på byrådet, vil sige, at det at have familieboliger, det betyder noget i forhold til at have børn i skolerne, dagpleje. Det betyder noget i forhold til at have hænder til lokale virksomheder. Det betyder noget i forhold til at have aktiv i foreningslivet osv. Men vi har også en ambition om, sammen med boligselskaberne, at være med til at løse flere forskellige samfundsudfordringer. Som for eksempel det, der handler om bæredygtige lokale områder, stærkere fællesskaber og miljø- og klimaudfordringer. Derfor er det rigtigt, at vi dejligt den her sag, at vi nu kan behandle, at Civica kan gå videre med et spændende byggeprojekt i Ranunkelhaven. Et projekt, der har en ambition om at få et byggeri, hvor der efterspørges bæredygtige elementer, men også et byggeri, som helt sikkert bliver super attraktivt for kommende børnefamilier, da der taler om 36 større familieboliger. Sammen med økonomiudvalget kan jeg anbefale, at vi giver boligselskabet Civica tilsagn til, at der opføres 36 familieboliger, den samlede anskaffelsessum på ca. 78,8 millioner kroner. At Middelfart Kommune stiller maksimal kommunalgaranti på knap 71 millioner kroner. Og vi godkender en foreløbig husleje på 861 kroner per kvadratmeter. Det er vi enige om. Forlader Alex lokale, fordi han er indhavet i næste sag. Og jeg ved ikke, om han kommer til stedet, men han stadig kan høre, hvad vi siger. Det er sag 121, godkendelse af opførelse af 20 almene familieboliger i Gelsted. Ligesom den sag, vi netop har behandlet, så er boligorganisationerne en naturlig medspiller i vores boligudbygning rundt omkring i Middelfart Kommune. Vi er som kommune i tæt dialog med boligorganisationerne om kommende behov,
renoveringsprojekter med mere, og vores samarbejde præges af stor åbenhed og lidt tilgængelighed hos hinanden. Men vi er også et byråd, som har fokus på at investere i udviklingen af vores lokalsamfund, så alle dele af kommunen er attraktive steder at arbejde og bo. Vi skal være fremsynede og også ture at investere offensivt. Derfor er det også gået lidt hurtigt, administrativt, med ansøgningen fra Boligforeningen Lillebælt til byrådet om at opføre 20 familieboliger på Torp Lundvej i Gelsted. Den smidighed og forståelse mellem kommune, boligforening og lokale kræfter er også en af grundene til, at vi som kommune i sidste uge valgte prisen som årets almene kommune blandt boligkontorets medlemmer. Og det er selv sagt en pris, vi er meget stolte af. Vi er en bosætningskommune, indbyggertallet stiger, og der er en tendens til, at borgere, når de har været ude og studere, så unge mennesker kan vende tilbage til kommunen med deres familier. Og det gør de blandt andet på grund af den udvikling, vi finder sted rundt omkring i alle vores bysamfund. Vi skaber, og vi støtter op om nybyggeri, nye fællesskaber, og sammen udvikler vi byerne over en bred kamp. Og derfor er det rigtig dejligt at se en ansøgning om 20 nye almene familieboliger i Gelsted, som helt sikkert vil skabe nyt liv i området. Med de nye boliger, så vil Gelsted, akkurat som i salen behandlede før, få mere arbejdskraft, flere børn i børnehaver, skoler og mere handlekraft i den lokale hus. Sammen med økonomiudvalget kan anbefale, at vi godkender skema A, og dermed giver Boligforeningen Lillebælt tilsagn til at opføre 20 familieboliger, den samlede anskaffelsessum på ca. 32,7 millioner kroner. At Middelfart Kommune stiller maksimal kommunegaranti på ca. 29,5 millioner kroner, og vi godkender en foreløbig husleje på 895 kroner per kvadratmeter. Det er byrådet enige om. Så skal vi have det til igen. Og der har vi det første. Så har Alex også prøvet at beklare, når han kommer ind, siger han. Det er ikke, Alex. Vi har punkt 122. Endelig vedtagelse af udviklingsplanen for Middelfart Midtby, mulighedens Middelfart. I en periode på godt og vel halvandet år har vi nu arbejdet med udviklingsplanen for Midtbyen i Middelfart. Vi har arbejdet med den helt overordnede vision for byen, fået fastlagt de underliggende strategier, og endelig har vi fået fastlagt en lang række konkrete projekter og indsatser, der skal være med til at realisere visionen om mulighedernes Middelfart. Vi ønsker at skabe en oplevelsesrig, samskabende og fremadskuende Midtby med klima og byens liv i centrum. Vi i byrådet har jo langt fra været alene om at skabe udviklingsplanen. Vi har fået god hjælp, mange workshops, borgermøder osv. Vi har inddraget unge byforum i udviklingen af den nye Midtbyplan. Der har nu været mulighed for at læse den plan, der har været høring. Og der er indkommet 5 indsigelser og kommentarer i høringsperioden. Dels konkrete ændringsforslag til nogle af projekterne, og dels til vores bemærkninger omkring prioritering af projekterne. Vi har jo prioriteret nogle af projekterne på henholdsvis den korte, den mellemlange og den lange bane. Hertil skal bemærkes, at der tale om en overordnet prioritering, og realisering af projekterne er afhængig af både kommunale og private initiativer og investeringer, og der kan derfor også løbende ske ændringer i prioriteringen. Prioriteringen optog også mange, da vi holdt borgermøde om projektet i begyndelsen af oktober. Der var en delvis enighed om vores prioritering, men projektet med en mobilitets- og parkeringsstrategi samt kultur- og venthuset så en stor del af borgerne gerne fremrykket til den korte bane. Vi er allerede så småt gået i gang med nogle af projekterne, der ser frem til at arbejde videre med dem alle sammen, der er med i planen, til gavn både for Middelfarts borgere, men sådan set også for de mange besøgende, der kommer hertil. Jeg foreslår med økonomiudvalget, at vi vedtager udviklingsplanen for Middelfart Midtby med de rettelser, der er foreslået blandt besøgende. Det har vi vedtaget.
Sag 123, forslag til lokalplan for blandet bolig og erhverv i Roerslev, der gives til mig. Ja, lokalplanen her er ikke nogen stor plan, for er der sådan set kun en enkelt virksomhed i Roerslev. Men den rummer til gengæld større perspektiver, og den viser, at der kan være gode udviklingsmuligheder for virksomheder, også uden for de større byer. Det lokalplan her lægger op til, at der er en ren win-win for virksomheden og for landsbyen Roerslev. Det er nemlig en god kombination af erhvervsudvikling og et par boliger, samt en forskønnelse af bybilledet. En virksomhed i vækst får mulighed for at udvide. Samtidig forskønnes bygaden, da det bliver mulighed for at få en opladsplads lidt ud af bybilledet ved at lægge den om bagved bebyggelsen. Gaden bliver på den måde aflastet, når den tunge transport bliver lidt udenom. Så på vegne af teknisk udvalg kan jeg derfor anbefale, at lokalplanen sendes i offentligheden. Det er byrådet enige om. Sag 123 for, det er den, jeg har. Sag 124, godkendelse af vandafledningsbidrag 2019 for Middelfart Spildevand. Jeg skal lige have et stykke ud. Der er nogen, der er inderbil. Ja, efter denne masseudvandring, må vi jo til sagen, og det går ud på, at vi skal godkende taksterne for vandafledningsbidraget for det kommende år for Middelfart Spildevand AS. Det er bestyrelsen for Middelfart Spildevand, der fastsætter taksten. Vores opgave i byrådet er at påse, at denne takst overholder den økonomiske ramme, som forsyningssekretariatet fastsætter. Forsyningssekretariatet har fastsat en toårig økonomisk ramme for 18 og 19 for Middelfart Spildevand. Den økonomiske ramme udgør de samlede årlige indtægter, som Middelfart Spildevand må opkræve hos forbrugerne i 18 og 19. Bestyrelsen af Middelfart Spildevand har på bestyrelsesmødet den 8. november 2018 godkendt taksterne for vandafledningsbidraget for 19. For den almindelige forbruger stiger taksten 95 øre per per kubik, ikke millimeter, men meter, eksklusiv moms. Takstigningen skal ses i lyset af, at Middelfart Spildevand i de kommende år står over for meget, meget kostbare og væsentlige investeringer, og derfor har behov for fuldt ud at udnytte den økonomiske ramme, der er fastlagt af samme forsyningssekretariat. Forvaltningen vurderer, at Middelfart Spildevand med takterne fra 19 vil overholde den toårige økonomiske ramme fra 18 og 19. Vi er tæt på loftet. Jeg mener derfor roligt, at vi som indstillede af Miljø- og Energiudvalget og Økonomiudvalget kan godkende de takster, som Spildevandsselskabet har vedtaget for 2019. Der er ingen kommentar på det godkendt. Sag 125, kommunegaranti til Middelfart Havbad, Lars Vigsø. Ja. Foreningen Middelfart Havnebad ønsker at ansøge om et lånegaranti fra Middelfart Kommune på 450.000 kroner til anlægs af badeaktiviteter på Middelfart Marina i form af omklædningsrum, fælleslokaler og sauna i en bygning. Garantien dækker optagelse af et lån i Middelfart Sparekasse, som afvikles over en 10-årig periode. Garantien stilles under utrygtige forudsætninger af, at der til projektet opleves fornødende dispensation for strandbeskyttelseslinjen og byggetilladelse. Lånebeløbet på 450.000 er allerede blevet godkendt af Middelfart Sparekasse. De har været så venlige at lave en tilbagebetaling over 10 år, hvor det svarer til 45.000 om året. Middelfart Sparekasse har givet foreningen den hjælp, at lånebeløbet vil være gebyr- og rentefrit i hele perioden, som et sponsorat til foreningen. Det er jo dejligt. Og man har sikret sig, at bygningerne
passer ind i den plan, der er lavet for Minfart Marina, med at man har indgået et samarbejde med et arkitektstudie i Aarhus af, så det skulle også være gode hænder. Så nu kommer der snart noget synligt dernede på Marina. De har planer om på senere tidspunkt at lave en spadebro også, men i første omgang søger de til det her saunahus. Foreningen den er faktisk kun lige et års tid gammel. Nogle af os var med ude og have det åbent derude. De har allerede 130 medlemmer, så det er, kan vi sige, at vi skal ikke sige, at foreningslivet har det dårligt. Og i 2020 regner de med, at de er oppe på 300 medlemmer. Jeg ved ikke, om det er noget med, at når man melder sig ind i den forening, det kræver ikke ret meget udstyr. Det kræver måske mere noget mod. Så med disse ord vil jeg bede byrådet om at stille den garanti. Det har vi gjort. Det er jo det, vi har på den åbne dagsorden af byrådet. Det er således, at vi har spørgetid efter hver byrådsmøde, og selvfølgelig har vi også spørgetid i dag. Og det gør, at der er mulighed for at stille spørgsmål til byrådet. Og vi gør det på den måde, at man har mulighed for at stille spørgsmål. Man har også mulighed for at stille opfølgende spørgsmål, hvis man har behov for det. Hvis det er noget, vi umiddelbart kan svare på, så svarer vi på det. Hvis det er noget, der kræver lidt nærmere analyse eller grave ned i tallene, så kan man få et skriftligt svar efterfølgende. Vi har afsat en halv time til spørgetiden. Så jeg skal høre, er der nogen, der har nogle spørgsmål? Det er der ikke. Det er ved, at vi har fået svaret på det hele på borgermødet. Det er jo sådan set meget godt. Så vil jeg sige mange tak for jeres deltagelse. Det har været dejligt at se så mange, der var med til byrådsmødet. Nu håber vi ikke, at vi har fået skræmt af det. Godt, ja.